Kender du også det, når du har haft en lang skoledag til klokken 3, og du ikke magter at komme ned og træne, så har vi løsning til dig lige her. AK47, det vildeste pre-workout til dato. Er du også vild med pre-workout, så bliver du nødt til at prøve AK47. Allerede få minutter efter indtagelse mærker du det. Eksplosiv energi, knivskarpt fokus og den pump, der får dig til at smadre igennem din træning. Hvorfor? Fordi AK47 er spækket med koffein og beta-alanin, de vigtigste ingredienser til maksimal performance. Det er ikke for sjovt, det hedder AK47. Den rammer hårdt, den rammer præcist, og den giver dig ammunition til at tage dit træningsgame til næste niveau. Så spørgsmålet er, tør du prøve det? Se her, ser vi en af vores klienter uden pre-workout. Bevægelserne er tunge, mangler energi, mangler fokus. Det hele føles hårdt. Her ser vi vores klient en uge efter. Med AK47 pre-workout er vores klient flyvende med vores produkt og gået fra 60 kg til 100 kg. Maksimal fokus, eksplosiv styrke og den energi, der får dig til at smadre igennem hele træningen. Og vi kan med stolthed sige, at det er et troværdigt produkt, fordi vi har testet det på flere af vores klienter. Er vores klient efter en måned, hvor kiloene flyver derudad. Dette resultat er opnået uden kosttilskud eller en helvedes energidrikke, men blot af vores produkt AK47 Pre-Workout. AK47 er mere end bare et kosttilskud. Det er din genvej til energi, fokus og motivation, hver gang du træder ind i fitnesscenteret. Forestil dig, at du kan løfte tungere, presse dig selv, løbe længere, mere end du troede var muligt. Det er præcis det, AK47 giver dig. Spørgsmålet er, vil du stå på sidelinjen, eller vil du i gang nu? AK47 Workout fra Fitness Nord. Indeholder koffein, anbefales ikke til børn, gravide eller personer, der er følsomme over for koffein. Følg altid den anbefalede drug.